Good morning to you all from the Kunstpunkt Art Gallery in Augustenborg. This is where our paintings are being exhibited. Day one was hectic, but at the same time, very, very interesting, very exciting for all of us. So right now it's day two and this day is just getting started. It is quiet, so this is the right time for me to do a little bit of capturing into what we have here today. This is a, it's called the Bonnevels or the children's room where the paintings of our GLAC art students can be seen. So they are right here. And then, so that's about it. And we also have this wall. And this time, based on the feedback, people are curious, who is that? So we've also got their faces stuck on the wall. So people are really happy to see who has done what kind of artwork and so on. So it's been an entertaining beginning of this. This is where our journey starts, and I have kept our Dancy Ganesha as the guest of honor, so people can just walk into the stairs looking at him. And then we have the Ashtalakshmis placed here on the side walls. Okay, and just like last time, we also have a small explanation in Danish language, and we have the Lakshmis here. So we walk up to a small room first, which has the watercolor collections, the Kantara series here, and the Puja series and Shivam series. By the way, this one is sold. So in here is the bigger room where we have the larger canvas paintings of Celebrate Diversity series and my earlier artwork as well here. And we also have something for the guests, to welcome the guests.
Astas. Yeah, so, yeah. So that's really, really nice. Congratulations. Yeah, really hard. If I don't like a mountain, yeah, I got the mountains, just go to the big bed. I'm the baby, let's talk it over one more time. 6 years? Oh, yes. 6 years. Near that painting and read what it is. Okay, that's a name. And here? Yeah. Van Cox. Van Cox. I know we were learning about them. We are learning. Okay. Where are you learning about Van Gogh? In school. Okay. Yeah. They are mostly 6 to 13 years. Yes. Mm-hmm. Yeah. Show which you love. Show. This you love. Okay. What else that? You love? What is that? Pico. Mm-hmm. Mm. Okay. What else do you love? I love actually all of them. You love all of them. And that all of them. Okay. What is the best one? What is the best one? Best. Select one. This one. Okay, animal. Okay, she likes this. Okay, thank you. We can. Jeg har været inspireret af en bog om dinosaurer. Greven af Kabbala. Okay. Som var en satire over okkultismen i samtiden, det russiske råd i satanismen, som de kaldte det. Og hun er en undine eller hav eller vandelementar. Okay. Ja, som først kan få en sjæl, det var klassisk. Men det er relativt overskueligt på den kant sammenhængskæde. Okay. Ja, hvis vi går længere tilbage, så er det de klassiske fire elementer og daimoner og så videre, men det er ikke så meget med det at gøre. Okay, tak. Hej, jeg har købt den til min datter. Hun er lige flyttet i ny lejlighed, okay. Så hun har nogle bare vægge og er i gang med at indrette sig, og der synes jeg, den passer. Super. Tak. Tusind tak. Ja, det er Sønderborg International School. Ja. Der er en kunstner gemt i det her. Se på det. Det er så fedt. På vegne af kunstpunkt, så vil Ulrike og jeg meget gerne byde jer alle sammen velkommen til ferniseringen her på den åbne udstilling. Den åbne udstilling er efterhånden blevet en tradition, hvor både medlemmer af kunstpunkt og andre har mulighed for at vise deres værker frem. I år er der 21 udstillere. Dejligt, at så mange af jer har lyst til at vise jeres værker frem. Vi synes selv, at det er blevet en fantastisk flot udstilling, som Kirsten Stenfart har været så dygtig til at kuratere, og vi glæder os rigtig meget til at vise den frem til jer. I børnerummet der hænger nogle flotte billeder, som dygtige elever på 3. klasse på Anlandsskolen i Sønderborg har været. Og det tegner godt for fremtiden, når så mange børn har lyst til at lave noget kreativt. Men nu vil jeg give ordet videre til Kirsten,
som vil holde åbningsstemme. Det er, at der skal være en fortælling. Jeg synes, det er, det er noget inde i mit hoved, at jeg kan tænke, når jeg ser igennem billederne, går fra billede til billede, så kan jeg få nogle tanker, som kan gå videre over til de næste billeder. Altså, at der skabes en fortælling for den enkelte besøgende, når man virkelig går og kigger på billederne. Det er vigtigt for mig. For eksempel Kirsten Hjortlunds billede her, hvor der er sådan en, nogle meget rolige, smukke billeder af naturen, hvor det her er meget drømmeagtigt. Derfor vil jeg gerne have, at det hang tæt på pigen på cyklen. Fordi hvor hun på vej hen, hvad drømmer hun om? Altså det er sådan nogle tanker, jeg får, når jeg så ser de ting. Ah, der er et eller andet også med en gule farve, fordi det har jeg også med inde. Men der er i hvert fald et eller andet med, hvor hun på vej hen, og hun har hunden med, og vinden med, eller på vej et andet sted hen, og så videre, så videre. Der er sådan mange ting, som er vigtige for mig, når jeg laver de ting. Så tænker jeg også i farver, æstetik og brudflader. Det er også vigtigt på en eller anden måde at bryde vores sådan ensformige måde at kigge på billederne på. Hvis ikke det her det blev brudt, og hele rummet var fyldt med Kirstens, jeg siger ikke, at det var kedeligt, men jeg siger bare, at der skal nogle gange noget brud til, for at kunne skabe en opmærksomhed hos dem, der kigger på billederne. Og det synes jeg, jeg havde sådan på forhånd, det bliver nok svært på sådan en åben udstilling her. Men det var en udfordring, og den synes jeg, vi har løst rimeligt godt. Og det kunne vi så selvfølgelig, fordi alt det, der blev indleveret, har været af høj kvalitet. Det sorte rum ovenpå. Og det er, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I betroede mig at kuratere den her åbne udstilling. Det har været en virkelig fornøjelse, og jeg har glædet mig utrolig meget til den opgave. Hvad er en åben udstilling? Ja, det er en åben udstilling, der kan alle jo være med. Hvem vil lege med og har mod? Det har en af 7 kunstnere haft i år. Det er både Garvet, der har udstillet rigtig mange gange før, og så er det nye, som prøver for første gang. Begrebet åben udstilling tror jeg nok, og det ligger hos mig, det er noget, jeg tror. Jeg har ingen facts på det, men det tror jeg. Det blev opfundet af Banegårdens ejer Jens Terp i 1993. Banegården er et udstillingssted, som eksisterede i tidens morgen i Åbenbro, og der var rigtig mange udstillinger. Han blev provokeret af en kendt kunstsamler i Åbenbro, og han var meget kunstinteresseret og gjorde en masse for byen i forhold til det, men han mente ikke, at erhvervslivet viste interesse for kunst, og slet ikke for lokale kunstnere. Jens Terp var direktør på Abena og var tilhørt jo lige præcis erhvervslivet. Så Jens Terp blev meget provokeret af det, så han købte Banegården og opfandt den åbne udstilling, som levede ind til Banegårdens lukning. Men heldigvis tog Kunstpunkt så over. Jeg har været så heldig at få lov til at kuratere sammen med Mette og mange, mange dygtige hjælpere. Og vi var et godt team. Jeg synes, vi arbejder rigtig godt sammen, og det har været en fornøjelse. Jeg mindes min første åbne udstilling på Banegården i Åbenrå. Alle de mange overvejelser, det er første gang, man skal udstille. Kan jeg? Er jeg god nok? Og har det format nok til at kunne udstille sig og ses af andre? Og vil jeg overhovedet åbne for det, jeg inderst inde har tænkt på? Og så videre, så videre. Der er rigtig mange overvejelser i den proces. Min kreative søn i 3.G, han tog mig i hånden og sagde, nu gør du det, og jeg går med. Men det gjorde han kun den ene gang, fordi der var en masse gråhåret 15 år siden, og han syntes, det var lige rigeligt, det kan du sgu godt klare selv, sagde han. Og det gjorde jeg så fremover, og for mig startede der faktisk en ny rejse lige præcis på det tidspunkt. Og det gør det nok også for nogle af jer, bare bum, bare det mange, hvor der er sådan vilde, meget udtryksfulde farver, der er blandet med lyse, sarte udtryk, som skaber en kontrast. Jeg har anbragt i dag en stol derinde, for jeg synes, det er vigtigt at kunne sidde og blive fanget af alt det farvemæssige, sansemæssige bombardement, man får, når man sidder derinde. Og så kan man sådan glide fra det meget hissige over i det meget blide, og man får startet det blide og gå den anden vej rundt, men det er lidt vigtigt at få de ting med. Så synes jeg også, det store rum ovenpå
med de to massive kvindefigurer. I kontrast til Frida Kahlo, der var der nogen, der sagde til mig, ah, Frida kan da ikke hænge sammen med de to store, voldsomme kvinder. Jo, for det er kvinder, og vi ser meget forskellige ud. Vi er meget forskellige, og det er den fortælling, vi også kan få. Men så blev hun brudt derop af et aflangt billede, der er helt anderledes i både sit udtryk og i sin måde at have malet på. Og det synes jeg er vigtigt, at man synes, så stopper man lige op og tænker, hvad skal det være godt for? Og det samme kan man gå på tur ned i kapellet dernede, hvor der også er, hvor man måske vil sige, hvad i alverden er der tænkt på her? Så jeg vil opfordre jer selv til at gå på opdagelse i den her spændende udstilling med de 77 værker, som det blev til. Og vi ønsker alle nye, som gavede, en god rejse fremover i kunstens verden. Også stor tak til Erik Fredens og Armin Rosner, som de knoklede i går i varmen for at hænge alle de her ting op. Det var virkelig et varme, men de gjorde det så fantastisk. Erik Fredens, han kan desværre ikke være her i dag, han havde en anden aftale her